Ja, goddag. Det her, det er fra Lindeværftet i begyndelsen af 1960, dengang, at vi skulle bygge de her amerikanerbåde. Og her ser vi Katrine Mærsk, der ligger over i på bassinet. Det er bygget inde på Odenseværftet. Det er stadigvæk udsigt over pladelageret. Og så går vi til frokost. Og her har vi bygning 2. Og der var Katrine Mærsk. Her har vi en model af de der amerikanerbåde, blandt andet T.S. Pedersen. Og I kan nok huske Party. Og her har vi sagt en AP af T.S. Pedersen. Og det er den største flyver, der kom på Beltringe der i 1960. Der kom med publikum til søsætningen. Og orkestret i fuld omdrejning for første gang. Der har vi en stor tribune, der var bygget specielt, fordi nummer 1 kom jo ikke i vandet, der kom kun vand under kølen. Og der er jo Gunnar Hansen. Og der kommer gudmoren. Det var jo et stort øjeblik, da den skulle døbes. Vand i dog 1 for første gang. Så er vi på det gamle igen, og det er Rederi Laversen, der skal have søsat et skib. Jætterdan. Læg mærke til de kraftige vejer, der er svejst i siden. Det er for at stoppe skibet, når det kommer i vandet. Og det var kalm med Gudbarnet. Det er et barnebarn til J. Lauritsen. Nu kører den i vandet. Og prøv at lægge mærke til, når vi kommer lidt længere ned, så begynder den at dampe. Det er simpelthen trykket ned på sliskerne, der får det til at koge. Og nu begynder den at trække kæderne.
og der har vi Gud, Gudbarnet igen og kalven. Og så er vi ombord, og det er Paul, der står og jeg sætter læster på. Og så har vi udsigt over det gamle værft, op fra en nybygning, der ligger ved monteringskajen. Og så ser vi i baggrunden to, der er en tankbåd, vi bygger til Brasilien. Og det er den første af dem. Og så er vi over på den anden side af kanalen og kigger ind på værftet. Og der ser vi det her isbryder, vi bygget til den danske stat. Og det er Elbjørn, der ligger på. Og der ligger et køleskib i baggrunden. Så er vi kommet på Lindeværftet igen. Og det er bygning nummer 10. A.P. Møller. Og det var en af de største tanker, der er blevet bygget hjemme på ca. 92.000 tons. Og der har vi stålen af, og så op bygningen af en hal. Og der har vi Margrethe med den røde hue, og det er hende, der skal døbe dem, og det giver, det mislykkes. Men så trådte Axel Jørgensen til. Der. Og der kommer Hopper, og så Margrethe og går med blomsterne.